Yes. Okay, vi vil gerne bevise cosinusrelationerne, og det gør vi ved, at vi har en trekant her, A, B og C, som vi vælger med at dele i to med en højde her igennem, som vi udtrykker ved H. Så vi har en retvinkeltrekant her. Og så vælger vi at dele linjen B, deler vi i to, hvor vi har den ene side hedder x, og den anden hedder b minus x, fordi b er hele linjen, og så trækker vi x fra. Og så vil vi gerne udtrykke h i anden, så bliver Pythagoras læresætning, og det gør vi ved i begge trekanter. Så siger vi h i anden i den ene trekant er lig med c i anden minus b x i anden, så det er den her trekant. Og den anden trekant, der har vi a i anden minus x i anden. Og så sætter vi så de to ligninger op mod hinanden. Så vi har c i anden minus parentes b minus x i anden er lig med a i anden minus x i anden. Og så vil vi gerne isolere, så vi ender med at have c i anden stående alene, så det kommer til at minde om cosinusrelationerne. Så vi starter med at få minus b minus x i anden over på den anden side. Så den hedder a i anden minus x i anden, og så plus parentes b minus x i anden. Og så skal vi have opløst parentesen, så vi stadig har a i anden minus x i anden plus, og så bruger vi den regel, der hedder, at det er b i anden plus x i anden, og så minuser vi med 2bx, altså det dobbelte produkt, fordi det er en minusparentes. Og så kan vi til sidst ende med at have, så vi x i anden og x i anden går ud med hinanden, så det hedder a i anden plus b i anden minus 2bx. Og det kan vi så godt udtrykke, vil vi gerne udtrykke ved hjælp af cosinus. Og det vil vi så gerne bevise med cosinusrevisionen. Så cosinus c er lige med, det skal man så dividere med den husliggende, som er x, med hypotenusen, som er a. Så vi siger x divideret med a. Og det er fordi vi gerne vil erstatte x her med a gange cosinus c. Så sådan som vi har, så får vi den så nu til at være c i anden lige med a i anden plus b i anden minus 2ab gange cosinus c. Så vi har fået skiftet x ud med a.